Avantgarde Hair Studio. Enhver kunde i salonen skal have en positiv oplevelse baseret på et højt kvalitetsniveau. Der er afsat tid til professionel og individuel behandling i en venlig og imødekommende atmosfære. Avantgarde byder dig velkommen i byens dejligste lokaler tæt på by og strand. Vi er passionerede omkring vores håndværk og er altid opdateret på de nyeste tendenser. Gør dig klar til at blive forkælet. Vi ses hos Avantgarde Hair Studio.